Så hvilken vej skal vi løbe? Vi er startet. Vi løber... Altså, vi skal først lige ind til midten og se, der falder kister ned fra jorden. Totalt mystisk. Men, Nå, så bliver det hele bare venstre. nu. Hvor fanden skal vi løbe? Vi løber den der vej. Hvad? Hvorfor vej? Nå, jeg kan jo ikke være den vej. Okay. Jo, den der vej. Altså bare bag ved os. Ja. Okay. I cannot. Nej, vi løber bare nu. 2, 1! Prøv at se her. Jeg skal lige have nogle kister. Jeg skal have nogle ting. Diamond! Giv me diamond! Oh my god. Løb! Løb den vej. Jeg har et diamant. Jeg fik ikke noget. Nå. Jeg fandt ellers 2 sticks. Kældersprungen. Jeg kan ikke finde dig. Fuck. Jeg er lige bag ved dig. Fuck for godt. Der er en kiste der, Hvad er der i? Det er ikke noget særligt, bare en guldhjelm og et æble. Der er en kiste. Godt. Der er mad og pile og fisk. Ej, giv mig lige noget mad, jeg er syg hjelm. mig. Prøv lige at give mig bare et mad. Det er også det eneste, jeg har. Okay, fint. Hvis du har brug for mad, jeg holder tingene på grund af, at jeg er god til survival. Okay, så kan jeg også til for min pile. Ja. Værsgo. Thank you. What's your name? Yeah. Hold kæft, det er et fed isbil. Jeg synes bare, den her isbil, den er så irriterende. Ding, ding, ding. Er du sød? Hold kæft, mand. Og vi må ikke slå på hinanden, okay? Hvad? Fordi at det er survival. Vi skal slå på alle mulige andre undtagelser. Der er en kiste. Se, hvad jeg har i hånden. Der er TNT, der er en TNT og en hjelm. Jeg kan lige få en hjelm her. Få en ny hjelm. Nej, jeg har brug for den. Så er guld, jeg har lavet, nu har jeg den. Så. Se, i stensbørn, TNT har jeg. Giv mig lige stenflader, please. Se. Giv mig lige stenflader, please. Jeg banker folk. Nej, flot. Må jeg ikke forstå? Okay, fint nok. Vi finder et sværd til mig. Der er en der, pas på. Bare en kamp med dit sværd. Bare en kamp. Jeg døde. Ej, det gjorde du bare ikke. Fuck, jeg døde sgu mig. også. Jeg døde sgu også. Vi er noob til Daniels Survival Games, men tak fordi I gad så med. Husk at subscribe og like. Hej. Hvad? Hej. Jeg tror ikke, vi var optaget. Skal vi tage den til? Ja, hej, vi ses, og have en god dag. Okay, for det er lidt dårligt, men hej.